MiG-15, efterfulgt af Vampires på begge sider. Også røg på igen. Og til trods for, at det er 6 små flyvemaskiner, så med lidt røg og lys, så virker det jo mere spektakulært. Så skal der arbejdes lidt mere i dag for at gøre det, men de gør det altså flot, det må jeg sige. En flot formation, der drejer rundt her. Og så i det opvisningsteam, det er ikke noget Jim Carlsen. Og John skulle være Brian og Jims onkel. Så Brian og Jim Carlsen, I må meget, meget gerne komme til infoteltet og blive forenet med. En af årsagerne til det er de to, der er valgt til at lave nøjagtigt det her, den opvisning, som vi ser her nu. At deres fortid og deres erfaring fra flyvevåbnet gør, at de er en lille smule... Og de her F5, som vi nu skal se på Patrouille de Suisse, er jo en udløber af sådan en konkurrence. Og de flyver stadigvæk i US Air Force i det, man kalder Aggressor Squadrons. Og det er eskadriller, hvor man lærer jagerfly og kæmpe mod forskellige flytyper. Og F5'eren i dens flyveegenskaber minder mest om de russiske MiG-1. Om netop den afdeling, de kommer fra. De er meget stolte. Ja, det gør den ikke. Jeg tror, Sten, jeg lige kan nå en efterlysning. Og det er Benny Nielsen, der efterlyser Benny Nielsen, han efterlyser Finn Nielsen. Finn Nielsen, han er 65 år, og han har altså ikke nogen telefon. Men Benny vil rigtig gerne i kontakt med ham, og det er så ikke ved infoteltet, men det er ved en eller anden slush-ice-maskine ved den store hangar. Men Benny og Finn, kan I ikke finde sammen?